Der er stor forskel på engelsk i folkeskolen og engelsk på gymnasiet. Men hvad siger eleverne på gymnasiet egentlig selv om at have engelsk? Jeg har masser af gode erfaringer med engelskfaget. Jeg har fået så meget ud af at have engelsk på gymnasiet. Jeg er blevet virkelig sikker på min engelskkundskab. Jeg har virkelig nyt at have engelsk på gymnasiet. Så hvis du overvejer at vælge engelsk på gymnasiet, så bare husk på. Arbejdsindsatsen er god i timerne. Penis! Der skal stå penis! Ja! Undervisning er baseret på selvstændighed og selvdisciplin. Engelsk i gymnasiet har ført mine mundtlige evner fra her til her. Yes, Daniel! What? No, I know not the answer. No. Så hvorfor har jeg valgt engelsk på gymnasiet? Det er fordi jeg ved, at jeg kommer til at bruge det i fremtiden.